Jeg hedder Theodor, og jeg kører på en KTM Crosser 85 kubik. Det er mig, der ligger længst henne til højre. Nogle gange hopper jeg 20 meter på min crosser. Man skal øve sig rigtig meget. Jeg har en bror, der også kører cross. Han hedder Karl, og han kører på en KTM 50 kubik crosser. Var det for denne video. Vi ses i næste video. Ses!